Jeg vil fortælle dig om klokken 3 om natten. Ikke sådan i billeder, men som noget, som jeg selv og mange andre har levet med i årevis. Fordi at mange de prøver at vågne på det samme tidspunkt hver nat, eller i hvert fald næsten hver nat. Og det er på trods af, at der ikke er nogen alarmer, som vækker en eller lyde udefra. Det er bare pludselig kroppen, der vågner, og så er den oppe. Hjertet slår hurtigere, og det er ligesom om, at der straks er en eller anden form for skarphed og opmærksomhed i kroppen. Altså en fornemmelse af at skulle et eller andet, eller at der må være noget, man har glemt, selvom der ikke er noget, man har glemt eller noget. Da jeg stadigvæk var leder, så gav det på rigtig, rigtig mange måder mening for mig, at jeg havde det sådan, fordi at jeg havde jo mange møder i løbet af sådan en dag. Jeg havde meget ansvar og mange mennesker, som jeg talte med. Altså, der var et stort ansvar og pres, så hjernen den sov ikke helt på noget tidspunkt, føltes det i hvert fald som for mig som leder. Men den dag, jeg sagde op, og der ligesom ikke var noget i kalenderen mere, og ingen medarbejdere, der ventede på noget, og der var ingen telefonopkald, så fortsatte de her ting jo alligevel. Og det er rigtig, rigtig mange kan genkende, det ved jeg. Og det var også det, som man kan sige for mit eget vedkommende begyndt at virkelig bekymre mig, for jeg var jo stoppet med det hele. Så hvad var det, der egentlig skete? Altså, hvorfor er det holder fast i min krop? Mange de tror, at klokken 3 vågninger, de handler om tanker. At man begynder at gruble over noget, at man bekymrer sig, at der er noget psykologisk, som man skal bearbejde. Men det er ikke helt forkert, men det er bare ikke hele historien. Fordi det starter nemlig et helt andet sted. Det starter jo selvfølgelig med det hormon, som hedder kortisol. Og det er det, de fleste kender som vores stresshormon. Men det faktisk er, at det er jo vores opvågningshormon. Fordi under normale omstændigheder, så stiger dit kortisolniveau sådan gradvis om morgenen, og så topper det sådan efter et par timer, og efter du er vågnet, og så giver det dig energi, og lyst til at handle, og lyst til at være på i løbet af dagen. Så det er jo det, der er meningen. Men problemet, det opstår, når du ikke har levet i et kronisk alarmberedskab i årevis. Nervesystemet, det holder ikke regnskab med tid. Det ved ikke, hvornår det er morgen, og hvornår det er nat. Så der er kun én ting, at den ved, det er, at jamen det her, det er jo noget, som er indlært, at jeg skal være på. Og det har det jo levet med i årevis på den måde. Og derfor så begynder kortisolen at komme ind i kroppen for tidligt i løbet af natten. I stedet for, at den først, når du vågner om morgenen, begynder stille og roligt at stige. Kroppen den er så at sige klar til kamp der på klokken 3-4 stykker om natten. Og det er uanset hvor meget man forsøger at få det til at gå væk. Og så vågner man jo bare. Men lad mig prøve at fortælle dig, hvad der egentlig sker om natten. Fordi at søvn, det er jo ikke bare noget passivt noget. Det er jo noget, kroppen den har brug for. Den holder en pause. Og om natten, der gør dit nervesystem, det gør, at den ligesom samler tingene fra dagen, og så begynder den at reparere. Hjernen, den bearbejder de oplevelser og den information, som du har fået i løbet af dagen, og så sorterer den ud, hvad der er vigtigt, og hvad der ikke er. Den konsoliderer det, som du har lært i løbet af dagen. Immunsystemet sikrer den af arbejder. Og så frigives der selvfølgelig også væksthormoner. Og kortisolniveauet, altså det stresshormon, der har holdt dig kørende, det falder til det laveste punkt i løbet af døgnet. Så det er det, vi ligesom kalder en restaurativ
søvn, kan man sige. Altså søvn, der gendanner noget, der sørger for, at kroppen den bliver gendannet. Men det kræver altså bare én ting for, at den kan gøre det, og det er, at nervesystemet det er trygt nok til at kunne give slip på det her. Og det er præcis det, mange stressramte ledere aldrig sådan rigtig oplever. Ikke fordi de ikke sover, fordi de kan sove både måske 7 timer og 8 timer hver nat, men kroppen, den er sådan aldrig helt ude af beredskab, og det kender vi jo. Det er jo lige præcis det, vi kender. Musklerne, de er ikke helt afslappet, og vejrtrækningen, den er ikke helt dyb, og kortisolen begynder at stige alt for tidligt. Altså for tidligt i forhold til, at normalt først skal stige om morgenen. Så det er ikke en beslutning, som nervesystemet det træffer. Det er simpelthen en vane, som jeg også sagde før. Det er kroppen, der har en vane, og som du har lært den igennem rigtig, rigtig mange år. En vane, der gør, at det er ikke sikkert at give slip. Heller ikke om natten. Og derfor, når det ikke er sikkert at give slip, så må jeg hellere være til stede og sætte det i gang. Da jeg sagde mit job op, så troede jeg, at søvn den ville rette sig til med det samme, og at jeg bare ville få ro i min krop med det samme. For jeg sagde til mig selv, nu er der ingen møder, nu er der ingen medarbejdere, nu er der ingen telefoner, der ringer. Men uanset hvor meget jeg sagde det til mig selv, så var det ligesom om, at kroppen, det havde den ikke ligesom forstået. Og det var måske også dengang, at jeg begyndte at forstå, at det faktisk ikke handler om omstændighederne alene, men det handler rigtig meget om, hvad nervesystemet er sat op til. Altså, hvad er det, man har gjort sit nervesystem beredt til, og at det her sådan med stress, det sidder i kroppen, det er ikke bare noget, der sidder i hovedet. Og det ændrer sig, fordi at det ændrer, at hvis man skal have fjernet det her, så ændrer det jo, at man begynder at tænke anderledes i forhold til at vil lære kroppen noget nyt. Der er noget, der hedder søvnpres, og det er den biologiske mekanisme, der gør, at du bliver søvnig om aftenen. Hjernen den akkumulerer det der stof, der hedder adenosin i løbet af dagen. Og jo mere adenosin du har i kroppen, jo mere søvnig er du. Når du sover, så renses den her adenosin ud, og så begynder cyklusen faktisk forfra næste dag. Og under langvarig stress, så forstyrres det der system. Og så kortisol og adenosin, det modarbejder faktisk hinanden. Så hjernen den er aktiveret, men kroppen den er fuldstændig udmattet. Og du ender i sådan en form for ingenmandsland. For træt til at fungere, for aktiveret eller for aktiv til at kunne sove ordentligt og hele natten. Og det er selvfølgelig ikke noget med andet at gøre end biokemi. Og det er jo det, der skal hen og ændres. Altså, hvad er det for nogle hormoner, hvad er det for noget kemi, vi gerne vil have frem på de rigtige tidspunkter i kroppen. Og stress er jo med til at forvirre hele det her inde i din krop. Så jeg vil sige, at det første, der begyndte at ændre noget for mig, da jeg egentlig fik den her opfattelse, og det var mig, der skulle ændre noget, det var mig, der skulle gøre noget, at det kom ikke af sig selv. Og det var ikke motion, selvom jeg selvfølgelig dyrkede motion og prøvede at dyrke mere og så videre, end jeg gjorde. Og det var heller ikke, at jeg undgik kaffe eller gik i seng med hønsene og fik 10 timer søvn hver nat. Nej, det der begyndte at gøre noget, det var faktisk det, at jeg begyndte at gøre noget en time før, at jeg gik i seng hver dag. Så jeg lukkede for eksempel slukkede min skærm og sørgede for, at lyset var dæmpet inde i soveværelset og sad faktisk og prøvede at have noget meditativ funktion i min krop. Og så tog jeg 3
lange, dybe indåndinger, hvor jeg trækker vejret stille og roligt ind igennem næsen, holder det i nogle sekunder og puster det stille og roligt ud igennem munden. Og det er en øvelse, der selvfølgelig normalt også mange kender, som man bruger for også i løbet af dagen. Man kan bruge for at få noget afslappende i din krop. Og det gør faktisk også, at din krop med det samme giver slip, og din krop begynder at slappe af, og kroppen signalerer, eller du prøver at signalere til kroppen, at nu kan den godt give slip og slappe af. Og det var måske ikke fra dag 1, at det bare begyndte at hjælpe, men efter sådan et par uger, der kunne jeg lige pludselig observere, at jeg ikke havde de der 3:00 om natten vågninger mere. Jeg gjorde selvfølgelig også andre ting i løbet af dagen og så videre, som du også kommer til at høre rigtig meget om. Men lige præcis det her, det var noget, jeg gjorde i en sengetid, som skulle sørge for, at jeg kom ned i en ro, for at min kortisol vidste, at den skulle holde sig tilbage, og at jeg faktisk skulle sove. Senere på ugen, så vil jeg prøve at fortælle dig mere konkret, hvordan de rutiner, jeg har og havde om aftenen, at de så ud, og hvordan jeg gjorde det og gør det i dag, og hvad det er, der skete, for at det sådan seriøst begyndte at tage til. Og det er jo ikke en mirakelkur. Det er jo ikke noget med, at bum, så har jeg eller metoden fikset dig. Det er en metode til, at du kan komme bedre ned i kroppen på dig selv, og noget, som over tid virker. Så ligesom du over tid har givet dig selv det her, pågivet dig selv den her stress, eller hvad skal man kalde det, så er det jo også over tid, at du skal gøre det modsatte. Altså du skal lære din krop det modsatte af at være i alarmberedskab. Så se frem til det, og det glæder jeg mig til at fortælle dig mere om. Vi ses.